Okay, hvad er Venstres holdning til prostitution? Det er jo, kan man sige, et emne, der bliver debatteret rigtig, rigtig ofte i forhold til, hvordan vi har det synet på det her. Og det er ikke noget, som man har en politisk linje for over som parti, fordi det er det, der kaldes et etisk spørgsmål. Og der gør vi tit det, at vi fritstiller vores medlemmer. Det bliver det også gjort i andre, hvis det er religiøse spørgsmål eller lignende, så kommer man faktisk til at ud fra ens egen personlige opvisning til at fritstille i afstemningen. Man får altid clearet af, inden man går ind til Folketingssalen og vide nogenlunde, hvordan stemmerne falder. Men man ser det nogle meget, meget få gange i Folketingssalen, hvor der er de der meget etiske spørgsmål. Der fritstiller man partiets medlemmer. Det gør vi i hvert fald i vores parti, fordi at vi går ind for den der ytringsfrihed. Og fordi at der er så forskellige holdninger lige præcis til den her sag. Især også om du er mand eller kvinde, kan man sige, men også lidt om du er ung eller gammel. Og på det seneste har der været rigtig, rigtig meget debat om lige præcis det emne, og det har det været på grund af, at der er blevet en tv-serie, der hedder Borgen, som har styret den, og det er også tit en debat, der har været båret af de radikale jo, som også har debatteret det, som har spredt vandene, kan man sige. Og I vil kunne finde medlemmer i Venstre, som vil sige, at det her, det bryder de sig absolut ikke over, og det er en stor krænkelse af kvinder. Men I vil finde lige så mange, som vil anerkende, at her har vi altså med verdens ældste erhverv at gøre. Vi har med rigtig mange sorte penge at gøre, og vi har med rigtig meget ulovlig handel. Og det er stadigvæk en krænkelse af nogle kvinder, ja, men der er faktisk også nogle kvinder, der vælger det her frivilligt. Og er det ikke en accept af eksisterende erhverv og folk, som egentlig i princippet har ret til at tjene deres egen penge på en ydelse, som de sælger? Det vil der være en del af vores gruppe, der vil mene, og så vil der være en anden del, der vil synes, det er dybt, dybt krænkende. I dag er i løbet af det sidste år har holdningen ændret sig en lille smule, vil sige, at hovedsageligt, så vil man faktisk gå ind og kæmpe for de her kvinder. Og det vil man, dem der selv har valgt det. Det skal understreges exceptionelt meget. Vi kan aldrig nogensinde være kritiske nok over for de, hvor det bliver drevet ulovligt, kan man sige. Ja. Hvor det er slaveri, vil jeg næsten kun at sige, hvor det er import fra Østeuropa eller andre lande, og du bliver låst ned i fangekælderen, og så må du ellers tage imod. Men der er altså nogen, der driver det her som en helt professionel virksomhed, og som har en faglig organisation bag sig, og som også har rigtig stærke ordfører rundt omkring i landet, som ønsker at sige, at vi vil gerne være ligesom alle andre virksomheder. Vi sælger en ydelse, og vi sælger det også til en befolkningsgruppe, som måske ikke ellers kan få opfyldt nogle behov. Der taler jeg ligesom om handicappede, som er en helt anden vinkel, som man meget, meget sjældent taler om ellers officielt. Og siger, at de har ikke andre muligheder end måske at gå til en professionel, og de har det fint med at levere den her ydelse. Og de betaler også gerne skat af den, hvis de bare kan blive anerkendt. Fordi vi har det der gråzone, sorte miljø, synes jeg lige nu i hvert fald i vores samfund, hvor man siger, vi ved godt, det sker, men vi vil ikke anerkende det til stede. Og det kan vi jo diskutere til evighed. Ja. Og jeg vil, for nogle år siden ville jeg måske i større grad have haft, og det synes jeg stadigvæk, valgte dem, som det ikke er lovligt ved, kan man sige, som bliver tvunget i det, at det er fuldstændig forkasteligt, det eksisterer. Men med de, som selv ønsker det, og virkelig selv ønsker det, og vil gerne drive en professionel virksomhed. Og hvis man tager udgangspunkt i de, der for eksempel så vi ser handicappede eller andre, som heller aldrig nogensinde er blevet udsat for noget ekstremt, fordi de også selv vælger deres kunder til at fra, for der er faktisk nogen, der kører det exceptionelt professionelt, den her del. Der synes jeg også, man skal anerkende, at de leverer en ydelse som alle os andre. Der er altså alle mulige andre folk, der leverer noget, hvor jeg nogle gange synes, det var da skrækkeligt at skulle levere den del, egentlig, hvor man siger, at det er sjovt, men det anerkender vi, så snart de er momsregistrerede. Der er våbenforhandlere andre steder, som egentlig synes, det er da mindst lige så skidt, det kan tage folks liv, kan man sige. Her gør man det modsat, man giver måske indhold i et liv. Og hvis man kunne professionalisere og anerkende den del, så håber jeg og tror på, at så kan man komme noget, der er ulovligt til livs. Fordi at så længe vi ikke anerkender den professionelle del af det, så kommer vi aldrig nogensinde den barske side af det til livs. Og det er min værste frygt ved det, fordi at hvis vi ikke anerkender, at der er nogle mænd, der har andre behov, og der er nogle mænd, der altid vil forfylde de her behov, så er der trods alt også rapporter, der viser, at så får de det opfyldt på en anden måde. Og så ser vi dem i byen, når at de unge kvinder går hjem, altså med voldtægter eller overgreb, i værste grad kunne det jo ske mod børn, eller på en eller anden måde. Og det var da det absolut det værste, der kunne ske, hvis vi som samfund ikke vil anerkende, at vi er mennesker. For det er faktisk det, det drejer sig om. Vi anerkender blot, at vi mennesker har specielle behov og forskellige behov.
Og det er der så nogen, der frivilligt, og det vil kun være dem, der frivilligt vil være med til at opfylde dem. Men, og derfor håber jeg også på, at vi kan få noget af alt det andet væk, som er det skrækkeligt, der foregår. Fordi at vi bliver påvirket af alt muligt i dag, og vi gør det i mere ekstrem grad. Vi har jo set film og tv, og hvad vi ellers viser af nyhedsoversigter. Og det gør også, at man inspirerer nogle folk til noget mere ekstremt, kan man sige. Det er typisk ikke dem, der er faste kunder ved de lovlige, som vi holder herovre. Men det er dem, der går til alle det her underground ulovligheder og import af unge piger, som har det rigtig skidt. Det sker faktisk også for nogle af de danske piger, skal man lige huske på. Det er ikke kun udenlandske piger, der er udsat for nogle af de her ting. Og det vil jeg rigtig, rigtig gerne til livs. Så hvis det kunne, en professionalisering af den del kan gøre noget, og gøre, at vi måske har en lidt strammere lovgivning og en lidt anderledes holdning til, hvad vi gør over for den ulovlige del, så vi kan slå hårdere ned, for det synes jeg faktisk, man skal gøre, når der begås overgreb mod andre mennesker. Det sker herovre i den ulovlige del. Så vil jeg synes, det vil være fornuftigt. Men vi kan aldrig komme 100% til livs. Altså det er ikke sådan, jeg forestiller mig, at nu lovliggør vi det og anerkender det som erhverv, og så forsvinder resten. Det vil vi aldrig komme til livs. Det er det ældste erhverv, og det må vi erkende, også som kvinder, at det vil blive ved med at være der, uanset hvad vi synes og hvad vi tror på. Fordi at de behov vil altid være der. Og hvis vi nu bare kunne få lidt frem i lyset, så der faktisk kommer en anerkendelse af nogle af de kvinder, som har det svært, og som blot tjener penge, ligesom mange af os andre, men på det valg, som de nu engang har gjort, så vil jeg synes, vi var kommet langt. Men det kan vi ikke give nogen garanti for. Synes du, at det skal være ulovligt? Det synes jeg jo så ikke, det skal. Nej. Jeg synes lige præcis, at vi skal gøre det lovligt. Ja. Og det skal det gøres, men udelukkende, og det skal bare præciseres, det er udelukkende for de kvinder, der selv ønsker det, og selv har ønsket at være en erhverv. Og det skal være med, tror jeg er ret væsentligt, at de er en del af den der faglige organisation, som ligger bagved, at det er en del af et netværk. Fordi at en branche som den her, der vil du komme til at være enkeltmandsvirksomhed og stå alene, og jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man både får vidensdeling, fordi du vil møde udfordringer, du vil møde mærkelige opkald, og du vil også måske møde voldelige kunder, som kan gå ind og bakke dig op, men også fordi, at hvis det her skal gøres lovligt, så er det lige så svært at være iværksætter her, som det er på alle andre områder. Og jeg kan godt sige, at det er svært at være iværksætter i dagens Danmark, fordi der er så mange regler, som du skal sætte dig ind i, og det skal de selvfølgelig få lært på samme måde, og de skal have den samme rådgivning som alle andre virksomhedsopstartere, som vi får, kan man sige, og det skal de også tilbydes. Så jeg vil synes, at det var dejligt, hvis det kunne være lovligt. Bør der være bedre vilkår for gadeprostitution? Nu vil jeg helst ikke have for meget gadeprostitution. Jeg vil gerne have det modsatte, kan man sige. Jeg vil gerne have, at vi kommer gadeprostitutionen lidt til livs. Og det jeg håber, det er jo, at hvis vi gør det lovligt, det andet, så kan vi komme gadeprostitutionen en lille smule til livs. Det vil altid være der. Men det kan være, at det ikke er der i lige så stor grad. Det kan være, at der er flere, der har mulighed for at komme ind under etablerede forhold. Men der er en del gadeprostituerede, og de er der jo ikke, fordi de selv ønsker at være der. Det er fordi, de er tvunget til det. Yes. Mener du, der er andre vilkår for prostituerede under 18, end dem, der er over 18? Jeg synes ikke, man skal være prostitueret, når man er under 18. Nej. Det synes jeg, man skal være myndig, fordi at det at sælge ens egen krop, det er så stor en beslutning, at det tror jeg, udenbart ved, synes jeg ikke, at det kan man ikke tage den beslutning, når man er under 18 år. Hvad er så din personlige mening om prostitution? Ja, sådan at det er også et sted, hvor jeg ændrer mig meget. Nu er jeg også blevet ældre, siden jeg gik ind i politik, kan man sige. Fordi engang havde jeg det rigtig, rigtig svært at snakke omkring prostitution. Fordi det er et meget omtåligt emne, og måske især for kvinder, tror jeg, at det nogle gange kan være en lille bitte smule svært at anerkende, at der er det her undergrundsmiljø, og at nogle kvinder kan sælge sin egen krop. Derfor har jeg læst en del dokumentar omkring det, eller set og læst nogle dokumentarer, nogle artikler, og prøvet at forstå nogle af de ting, der ligger bag det. Og det var faktisk derfor, jeg nævnte det der med de handicappede, som egentlig gjorde et ret stort indtryk på mig første gang, jeg hørte om det. Og så måtte jeg jo anerkende, jamen det er da rigtigt nok, der er nogle mennesker, der ellers måske aldrig får opfyldt de behov, som alle har. Alle har behov for nærhed og kontakt og omsorg. Og det er deres mulighed for at få det af nogle mennesker, som ligner alle os andre. Og der ikke er noget særligt, og der er ikke alle mulige lyserøde latex-tingeltange, som man måske forestiller sig, det er ganske almindelige piger, som bare sælger den her ydelse. Og det gav mig lidt et andet billede på det, også fordi jeg havde set, altså prostituerede, så var jeg engang kun alene som dem på gaden, som var tvunget ud til det, som havde fået taget passen, jeg lige ved at sige, når de bliver kørt ind over grænsen, og det synes jeg er forkasteligt, den del af den verden. Men den lovlige del, som sælger en vare, som os andre, kan man sige, og som kan lide det, det er det eneste, der er altafgørende for mig.
dem har jeg også respekt for det er godt nok grænseoverskridende at nå der til i sit liv, og ture og sige, at den her ydelse vil jeg godt sælge videre. Så. Ja. Hvad vil Venstre gøre for at forbedre vilkårene? Ja, hvis jeg skulle stemme, så ville jeg jo forsøge på at gøre det lovligt for de etablerede, og bakke op om dem og give dem de samme tilbud, som vi i dag gør for folk, der er iværksættere. For det er faktisk en ret stor jungle at komme ind i, og det du skal have hjælp til, det skal man ikke udvalg af sengetøjet. Det er faktisk alt det andet af bogføring og regnskab, og hvordan får man alt det her kørt op og bliver en etableret virksomhed, og det vil jeg synes, at det skulle være tilbuddet. Kunne man lave sådan nogle rum til gadeprostitution, ligesom sådan nogle fikserrum? Det kunne man nok godt. Men umiddelbart vil det ikke være det, jeg vil være tiltalt af, for jeg tror, det der gadeprostituerede, dem er altså ikke overbevist om, de synes selv, det er sjovt at være der. Alle sammen, og det er jeg mest på de andre prostituerede, som er etableret under etableret forhold. Så hvis de skulle noget, de gadeprostituerede, så skulle man lave en eller anden anordning, hvor de blev ansat, eller de kunne lege sig ind i allerede etablerede klinikker. Det er også noget med hygiejne og sådan noget. De der fikserum, det er heller ikke altid det, jeg er ude for at være det mest hygiejniske, selvom der bliver lavet alle mulige opmærksomhed på det. Og det er heller ikke overbevist om, at det kunne være til gadeprostitution, trods alt, fordi at der er ret mange store smittekilder i den her type ydelse, kan man sige. Så det ville jeg være ked af, at det foregik på den måde. Det skulle være noget mere etableret og ordentlige vilkår. Yes. Var det det? Ja. Ja. Hvad siger vi?